Jeg blev fandme paf, da jeg fandt ud af, at den røde farve i din yoghurt er millioner af knuste skjoldlus, som de skulle da avle og knuser til fødevareindustrien. En skjoldlus er en lille satan på størrelse med et riskorn, der lever på kaktusser i Sydamerika, og dens krop indeholder karminsyre, som giver den her fucking knaldrøde farve. For at få 1 kilo af det der karminfarvestof, skal de dræbe og behandle ca. 150.000 af de små kryb. De samler dem fra kaktusser, tørrer dem, knuser dem til pulver og smider kemi på lortet. Det her lortefarvestof ryger i næsten alle lyserøde og røde yoghurter, især jordbær, kirsebær og hindbærvarianterne, og så skriver de sat med uskyldigt, naturligt farvestof E120 på etiketten. Det fucking lort er, at mange folk ikke kan tåle det her karmin, og så får de allergi, udslæt og bøvl med maven. Men det rager sgu da producenterne en fucking skid, fordi farvestoffet er billigt. Hvert år produceres der ca. 300 tons karmin på verdensplan. Det betyder, at de årligt myrder omkring 45 milliarder insekter, kun for at maden skal se lækker og appetitlig ud. Og det mest fucking sjove er, at veganere, der ikke æder kød, roligt skovler yoghurter med karmin ind, uden at fatte, at de æder insekter. Og producenterne er ikke forpligtet til at skrive indeholder insekter på pakken. Hvad fanden? Se hele videoen på YouTube-kanalen Taberkæben.